Hættemågen. Hættemågen er Danmarks mest naturlige måge og mindste. Den kan blive op til 40 cm, og det er ikke meget i forhold til andre måger. Kendetegn på en hættemåge er dens røde næb og de røde ben og den chokoladebrune hætte, som den mister om vinteren. Men den bevarer stadigvæk en lille brun plet bag øjet. Den skandinaviske måge ses samtidig om vinteren her i Danmark, men ellers kommer den til Danmark til marts og flyver afsted sydpå til oktober. Dens ynglested er som regel ved kyster, moser og søer i kolonier. Den lægger op til 3 æg, som har farven grøngrå, olivengul eller lysegrøn med brungrå og brunsorte pletter. Den fanger for det meste sin føde nær havet. Den æder insekter, orme, snegle, rejer, muslinger, småfisk, affald og især hundestejl, som også er en fisk. Hættemågens største trusler er sølvmågen og turisme. Sølvmågen er en almindelig ynglefugl i Danmark. Den kan kendes på, at den er en stor og lys hvid og gråblå måge med sorte vingespidser. Næbbet er guld med en rød prik. Øjnene er gule og små. Benene er lyserøde. Mågen er altædende, men føden består mest af fisk, smådyr, plantedele og fugle. Den opholder sig ofte i fiskerihavne og på lossepladser, hvor den lever af ådsler og affald. Mågen er den almindeligste af de store måger. Den er overvejende knyttet til havet og kendes især på sin størrelse. Det kraftige gule næb med en rød plet, den sølvgrå ryg, de små stikkende gule øjne og de lyst kødfarvede ben. Når sølvmåger forsvarer deres territorium mod naboer i kolonien, kan det under tiden komme til voldsomme indbyrdes slagsmål. Mit navn er Abib, og jeg er ekspert. Jeg vil fortælle om svartbak. Svartbak er den største måge i Danmark. Den er 74 cm. Og noget af den typiske ynglesteder er Samsø, Ærø og Læsø. Og Svartbak er i Danmark hele året rundt ved vores farvand. Og den spiser ikke kun fisk, men den tager også fugles æg og unger. Den spiser ikke. Den æder også rotter og kaniner, men den æder også både bær, tang og alger. Den bygger sine rede af tørt græs. I maj ligger den 2-3 og som ligner havmåge. Den ånder med lunger. Jeg hedder Christian, jeg vil fortælle om måger. Måger lever af fisk, små dyr, så de lever for det meste ved havet, men der er nogle få, som lever på lossepladser og lever af skrald. Vi har 3 meget almindelige måger i Danmark, som er sølvmågen, hættemågen og svartbak. Måger kan blive fra 25 cm til 79 cm store, og med vingefang, der kan række fra 70 cm helt op til 170. Mågerne de yngler i klippeområder eller små øer, hvor de cirka får 2-3 æg ad gangen. Det var fra Energi. Det er svært at være 30 år, når der er så mange, der ikke giver mig lov til at gå. Ja, min egen vej, det er så hårdt, at jeg er her igen. Kigger på en tom blomst, som jeg gjorde i Svends have. Den er fej, for den elsker mig. Det er svært at være 30 år, når man gerne vil gå med blondt hår. Når jeg har det brune kakaomælk. Hej, mit navn er Abib, og jeg er ekspert. Jeg vil lidt fortælle om... Nej. Jeg er også det sidste.